Nu har vores økosfære så stået i et døgn, og nu er det spændende at se, hvordan det går. Og som man kan se siden i går, er de alle sammen blevet betydeligt mere klare. Og der er stadig masser af liv i dem. Herover kan vi simpelthen se en stor snegl, som glad kravler rundt her. Og en lidt mindre snegl heroppe, som også kravler rundt. Herover er der stadig masser af liv i nogle af de små myggelarver. Og herover vi også kunne se, at stadigvæk er masser af aktivitet. Og herover er der også en snegl, som kravler rundt på hende af bladene. Og nede i bunden er der stadig liv i nogle af ormene. Så selvom vores glas nu har stået i 24 timer og lukket til, så er der stadigvæk liv og glade dage i vores små økosfære.